Atomspaltning. I dag skal I lære lidt om atomspaltning, også kaldet fission på engelsk. Atomspaltning er en proces, der grundlæggende ikke er farlig. For at lave en atomspaltning skal du bruge en ustabil isotop, f.eks. uran-235, som mest er brugt på atomkraftværker. På et atomkraftværk benytter man sig også af atomspaltning, bare under kontrollerede forhold. Som sagt er uran-235 en ustabil isotop. Det betyder, at atomet lige pludselig kan frigive en neutron og dele sig til f.eks. 2 fissionfragmenter. Det her er en neutron, det her er et atom og 2 fragmenter. Neutronen bliver skudt afsted og har så mulighed for at kollidere med andre atomer. Som vi ser her på billedet, rammer neutronen atomen. Den deler sig så i fissionfragmenter, udskiller varme og lys. Den skyder så 3 neutroner, der har været en del af dens kerne ud. 2 flyver væk og fortsætter ikke kædereaktionen, men en af dem rammer et nyt atom, som igen deler sig. Den skyder så 2 nye neutroner ud. De rammer så 2 nye atomer, som deler sig i en mini-eksplosion. Og sådan fortsætter det til en kæmpe kædereaktion. Heldigvis er det næsten umuligt uden lidt hjælp. Den metode, man anvender, hvis man vil lave en kædereaktion, som man bruger i kraftværker og atombomber, går ud på, at man presser atomerne tættere sammen, så de bliver til en kritisk masse. Når det sker, har neutronerne lettere ved at ramme atomerne, og så forekommer en kædereaktion næsten helt sikkert.